mange opvarmninger skal vi sige, vi tager i dag? Hold nu kæft, jeg banker dig, jeg slår dig ihjel, Tommy, er du ikke bange? Er du ikke bange, Tommy? Nej, for jeg har kaffe og chips. Hvad? Nu sender jeg Dimitri efter dig, han kommer og dræber dig, han er psycho ligesom mig, det er bare glæder. Lad os, ja. Nu går jeg i gang med at forberede det her. Tommy, jeg ved godt, at du har chips og kaffe, men jeg har Dimitri. Og jeg har en Glock og en AK-47, så ja, du kan ikke gøre noget. Nej, men du kan stadig ændre til nat. Jeg kan stadig hvad? Du kan ændre det til nat. Ja, gjorde jeg ikke det, eller hvad? Nej. Okay, jeg skal også lige... Men altså, hvorfor er det egentlig, at nat det er så meget bedre end dag? Er det ikke nogenlunde det samme? Ej, du er svært ved at se folk om natten, jo. Ja, så de er svære ved at se også. Ja. Jo, men det er ikke en kæmpe forskel. Jeg har tit gjort det om dagen. Men jeg kan bedre lige vibe. Jeg kan bedre... Tommy... Jeg slår dig ihjel nu, Tommy. Jeg går psycho nu. Jeg er farlig, Tommy. Mig er farlig. En slikbutik. Watch out, Tommy. Pas på. Dimitri kommer. Og prikker jeg mig i øje. Så tror jeg ikke, du har lyst til at finde ud af, hvad der sker bagefter. Men jeg ved ikke, hvad der sker, men jeg tror ikke, du har lyst til at finde ud af, hvad Dimitri han siger til det. Jeg tror ikke, du har lyst til. Jeg glæder mig snart til, at det bliver maj måned. Nej, Hvorfor? juni. Fordi så kan jeg ind og købe noget has igen. Du er ikke blevet klogere. Hvad sagde du? Du er ikke blevet klogere, eller hvad? Så bliver det godt med has. Det føles godt, Tommy. Eller, ja. Det er rigtig dejligt. Det er rigtig dejligt, Tommy. Det er noget af det mest dejlige. Det er godt, du ikke ligger om lige der, hvor der er kamera. Hvad sagde du? Det er godt, du ikke ligger om lige der, hvor der er kamera. ¿Felipe le dio las llaves? Ja, No. ¿Me las tenía que dar? det skal Lo man vi ikke. hace poco. Sí. Seguro se lo olvidó a ese pendejo. Vi tager joggeren. Ja. Kæft, den er dårlig til at se. 3, 2, 1, nu. Pyha, jeg troede lige, vi ikke kunne få ham.
Der skal vi have guld af i midten. Jeg når lige at tage det der. Ja, jeg skal lige op og have pengeskabet. Ja, sådan der. Hvad gør vi så nu, Tommy? Tag guldet. Der er en i midten her. Ups. Nu. Tager du den, så går vi ned til starten igen. Ja. Der er 2 guld hernede, så passer det. Nej. Jeg fik begge. Hvorfor sagde du nej, Tommy? Fordi vi kunne næsten være færdige med det. Jeg er hardcore, det er det. Det ved du godt, det er kun én ting, du er. Hvad er kun Hvad én er ting? Hvad er hardcore i? I luk. Okay, guld. Ja. Ups. And here we are, again. Okay, time to focus, yes? This display case is bulletproof and bomb-proof. The only way in is the plasma cutter. One slip, you lose your finger. Big slip, well, just ask my uncle. Det var sat med et godt take, det der. No, he had this rock stolen Ja. from the Libertonian in Liberty Lad os håbe, vi ikke fucker op nu. Only it's the museums doing the stealing. Ja, nu tjekker du. This time. Hvad? Nu Looks tjekker like du. we have sealed off the drainage pipe you used to get in here. You will have to find another way out. Ikke skyde ham der. Hvorfor ikke det? Han er så fræk. Heads up, fresh cards inbound. Nej. Det er egentlig sjovt, vi glemmer den hver gang, Tommy. Ja. Hvis du bliver herinde, så giver jeg mig ikke guld og sådan noget, så skal jeg nok lige aflevere dig. Nej. Jeg skyder ham. Du tager bilen. Well done. The compound is done. The only thing left to do is escape. Carry on like this and they will never know you were there. So, the sub is not where you left it. New coordinates should be on your GPS Den er kommet now. sidste uge og tabt. This time is the straw that breaks the camel's hump, I think. Attack boats in the water. Be careful.
skrive den så jo. Jamen Tommy, det er jo... Tommy, det er jo ikke min skyld, at jeg skulle tage den der bil først. Den er jo langsommere. Warning! Looks like Mr. Rogue Eller bilen. Det skal jo passe sammen. just like last time. Og Tommy, ja, kan du spille i... Nej, du kan ikke spille i morgen. Kan du spille på mandag? Nej, Hvornår så, tror du? Hvornår kan jeg ringe igen? jeg er travlt til det stykke tid. Hvad sagde du? Jeg er travlt her den næste stykke tid. Det næste uge? Ja. Sagde du, nå, du kan ikke den næste uges tid? Nej. Okay, everyone has an exit. Now we regroup and head back north. Yes. Det her, det er sådan, man... Det var den perfekte Cayo Perico, det her. Ikke også? Ja. That's how you do it, guys. Så sletter jeg den anden. Den her, den var meget bedre. Så snakker vi ikke mere om det. Det bliver vores hemmelighed. Det skal vi ikke sige til nogen. Det var som det skulle være. Ja. Så jeg vil bare lige sige noget til dig hurtigt. I spillet. Hvad det er? Top down.